Velkommen til Krudt i Kokken, og kokken det er mig, og Maja, hun er krudt i kroppen. Velkommen til en madvideo, det må vi ikke have for længe her på kanalen, og det synes jeg simpelthen er for dårligt. Og Maja, hun skal stoppe og kigge op i den skærm, der er det. Det gør jeg ikke nu. Det skal vi godt. Hvad skal vi lave i dag, skal? Vi skal lave din fantastiske wok. Det er Maja, prøver at sige, at vi skal lave wok af kylling, kai paste. Vi skal lave det mest lækre wok, og vi har faktisk testet dagens opskrift en gang, så den bliver perfekt. Og det skal godt. Det man skal bruge, hvis vi lige skal tage ingredienserne super hurtigt, så vi skal lidt væk her. Vi skal bruge det her. Jeg aner ikke, hvad det er, men det er skide godt at stege kylling og grøntsager i, tror jeg. Vi skal bruge noget chili, fordi det skal have lidt, det skal have lidt spice. Maja kan ikke lide det her, men hun er gravid, så hun skal have chili. Det er en myte. Der er to andre ting også. Vi skal bruge noget ingefær. Der er lidt lige meget, hvilken form man får det i, om det er allerede blendet, eller det er sådan en pind, der ligner en eller anden fjerver, eller andet. Det er lige meget. Så skal vi bruge noget karrypaste også, for ligesom at give en bundsmag. Det er lidt svært nogle gange at fremprovokere med det der billige lorte karry, man køber. Kokosmælk, det er også vigtigt. Det er for ligesom at tage alle de skarpe ting, ligesom at dæmpe dem lidt, men ikke dæmpe dem helt. Så skal vi bruge salt og peber, det behøver ikke vise, at I ved godt, hvordan det ser ud. Så skal vi selvfølgelig også bruge wokmix, som er grøntsagsmix. Det er, hvis man ikke magter at købe 10.000 forskellige grøntsager og hakke dem i småstykker, så man køber sådan en. Det er meget billigt. En frossen pose. Det er alt lige fra minimize til bønnespier til. Hvad hedder wokmix? Wokmix. Og så er selvfølgelig den sidste ingrediens, som er den absolut vigtige, det er chicken. Som det vi kalder chickens. Det er kylling. Vi skal have kylling. Og så en wok. Og så skal vi have en wok. Og der er vores wok, den er lidt gay, fordi den er ikke rigtig heftig nok til at kunne varme det. Hardcorps, det tager længere tid, men det bliver lige så smukt alligevel. Let's get going! Eva griner for mig. En vigtig ting, inden man starter i mit køkken, det er, at der skal bajer på bordet. Inden man starter med at lave mad, så der henter din bajer. Nu er der jo et specifikt ølmærke, der er så hip for tiden, og det er jo corona. Alle snakker om det, alle er helt vildt glade for det. Nogle frygter det også, jeg forstår ikke helt, hvad det er for noget, men vi skal have corona i dag, og jeg synes, det passer godt. Det er vigtigt at være med på noget, og når folk snakker så meget om corona, så skal man have sig en corona. Så skål på det. Og det er bare vand. Ej, joke til side, man skal selvfølgelig ikke tage pis på coronavirusen og alt det der, men jeg har set, at der er så mange, der er så dumme og tror, det kommer fra øl, og det er sådan lidt. Så, jeg tænkte, det var en sjov lille gimmick. Den tog mig ikke så godt imod. Fair nok. Okay, godt så. Maja, du står så med gin. Kunne du tænke dig at pakke det væk? Fordi jeg kan ikke se på det i min video. Hvad er det gin? Det er vand. Det er sådan noget graviditetsbrud. Alkoholfri gin, ikke? Nå. Vi skal til at starte, og det første man gør, det er, at man skifter kameravinkel, fordi så bliver det ligesom Casey Neistat eller sådan noget. Det første man gør, når man skal lave wok, det er selvfølgelig, at man starter med at varme panden op til 8000 grader. Og i og med, det er induktion og sådan noget smart fancy magnethelvede, så kylling i tern. Nej, ikke tern. Flået kylling. Så noget smørolie. Så vi varmer lige den her op. Vi starter lige med at fyre den op. 8000 grader. Fuld smadret, og så får den, vi har sådan noget power boost i vores induktionskomfur, fordi det er så moderne. Det er pisse irriterende, man kan ikke se en skid de der komfurs der. Så putter vi lidt smør ned på panden, det er også den måde, vi identificerer på, hvor varm panden er, hvilket er sindssygt godt. Og så venter vi på, at det lige er gået godt agurk, det der. Det skal lige godt i gang. Nu skal være varm. Der skal, man skal ikke kunne gøre det her, så skal man kunne brænde sig, så det skal lige i gang. Så smuk. Mama, er det jo tænkt, der kan blive en champion for mig at smøre? Because I've not had dinners in almost an hour, so I could really use some more champion. You understand, mama? You understand, mama? You understand, mama? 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 Hvor er det så godt startet? Så er det tid til kylling. Sådan der. Den er ikke helt varmet op endnu. Den er sådan lidt. Den er lidt på vej. Så vi lægger kylling hernede. Det er selvfølgelig rå kylling, der skal man lige passe lidt på. Men det, prøv at høre, I er alt sammen over 30 af 18-20, så det er klart, det finder jeg sgu nok ud af. Så skal det sådan set bare steges i godt og vel kvarter, når det er steget i kvarter, så tager man det af. Så, nu er kyllingen lige klar til at stege i 10 minutter i kvarter. Den behøver ikke blive stegt igennem, den skal faktisk bare lige brunes af, så den er forseglet. Så tager vi kyllingen, og så smider vi den på en en tallerken. Sådan der. Så tager vi noget mere af det her lækre sprøj her. Og så skal min smukke assistent, hun skal lige give mig frysehalvøjet der. Det gør hun ikke. Det tager jeg lige selv. Det er her. Der er rigtig mange, der ikke bryder sig om sådan noget grøntsager og sådan noget pisse. Det gjorde jeg heller ikke, da jeg selv var ung og sådan noget. Jeg gad ikke have det. Men jeg har bare fundet ud af, at når det hele bliver kogt sammen i wok, så lægger du ikke mærke til det, og det smager sindssygt godt, og det giver rigtig meget smag til maden, at der er så mange grøntsager i.
Der er blandt andet sukkerærter, normale ærter, der er ananas, jeg ved ikke om der er ananas, der er noget bambusskud, der er agurk, der er grøntsager, sludder, bønner, alt det. Der er alt muligt godt shit i, det skal det bare i. Nu er de her grøntsagerstik sådan okay i gang egentlig, så nu skal man faktisk add de sidste ingredienser. Og inden man adder kyllingen, skal man lige add krydderierne og ingefær og karry og den slags. Så det putter vi lige nu. Og det her, det er stadig ingefærs puré, man kan købe med i Fakta, så det er, man kan få det alle vejen. Cirka en skefuld af det, ikke mere, fordi ingefær er meget stærk, og det skal helst ikke for meget i, så det lægger den smagen. Så er der rød karrypiks. Det er skide godt til at lægge en god karrysmag. Det giver virkelig meget fylde til maden det her. Og der skal resten være den her, tror jeg. Der skal helt lidt over det i det. Det er mig, jeg er i gang med. Der er gang med lige at sætte noget ris over. Vi skal også have ris til det, der helt glemt. Så det er super godt, det skal det godt. Ja. Det næste, der skal i, det er salt, peber og chili. Så lad os add noget chili. En god chat. Det skal være krydret, det skal være lækkert, det skal være frækt, det skal være rart. Chilien der, værsgo. Så skal vi have noget... Det var rigtig brugt. Det bliver meget stærkt, hvis det nu kommer. Når man griller karry, så bliver det meget stærkt. Det bliver lidt... Sådan der. Puree. Ja. Det skal være overdrevet på et salvi, for det ligger en skide god bund. Så skal det kylling, vi startede lige før det skal i. Jeg vil sige, at jeg er meget fornøjet over, Oskar. Du gør det så godt. Tak skal du. Kokosmælk. Det får sig sådan nogle dåser. Det behøver ikke engang være på køl. Det er skidesmart. Så det henter jeg lige. Det ser sådan her ud. Og det skal der en god chat i. Man kan lige ryste det til at starte med, fordi det er sådan en. Det er lidt spøjs, så kokosmælk. Ja, det skal I have en. Prøv at se. Dejligt dog. Så god skær. Her er det så vigtigt at smage til, fordi det kan godt være, at kokosmælken den går ind og overdøver krydderierne i wokken for meget. Og skulle den gøre det, så kan man adde noget chili, noget salt eller noget karrypeber. Eller ingefær kan man også godt adde, hvis man er på røven. Og det finder vi ud af om lidt her. Vi ser, hvordan det går. Det dufter lidt for meget af kokos. Så er det tid til testsmagning. Vi skal lige finde ud af, hvor godt kokosmælken er afbalanceret i forhold til alt det andet krydderi, jeg putter i. Så vi tager lige en spoon også, så lad os bare... Det smager sgu godt. Og det er også stærkt. Det er godt. Den er god, skat! Risene herovre, de er også næsten færdige. Det skal bare lige stå og hygge lidt imens, de trækker lidt. Og det her, det skal egentlig bare skrues lidt ned for at koge langsomt. Det skal ikke koge for meget. Det skal bare lige koge stille og roligt. Bare lige så kyllingen lige bliver kogt godt igennem, så vi undgår salmonella. Pisse fedt. Skal der mad lige om? Lige om 6. Lige om 6, 7 stykker. Hvad siger du, babe? Ja, der er noget om 6. Så skal du ud nu. Risen er færdig, wokken har fået lov til at koge lidt. Jeg har givet lidt, jeg har tilsat lidt vand, fordi der var ikke så meget væske tilbage. Det er lidt kedeligt at spise wok, hvis der ikke er noget væske til at gå igennem risene. Så derfor så har jeg tilsat lidt vand. Så lader det koge lidt igen, fordi det skal det jo, når der kommer lidt vand i, så smagen kan komme ud af vandet. Og nu skal vi vide, hvad er der. Og hvis I gerne vil vide, hvornår det vil være færdigt, skal kylling cirka have kvarter og sådan noget. Virkelig varmt shit, så er det stegt for længe. Så det er ganske fint, at det er kogt for længe. Er du klar, skat, til mad? Ja. Kan du så få fod af den telefon? Nej. Dog, vi er jo ved for det. Ja, så er det god. Yes.
Det er godt, så lad os turn the shit off. Og så få serveret nu. Du er ikke godt. Nej. Kom nu, skat. Stop den telefon. Det kom du lige ud, Magnus. Kan du forsere, i stedet for alt det pjat, så sæt nogle tallerkener klar, så vi har noget at spise af. Det er da utroligt. Jeg skal finde mig i pjat, når jeg står der og laver til dig. Du er ikke engang gider at engagere dig nok til lige at sætte dig. Mad til Eva, det er ikke mad til Eva, hok. Hun misbruger allerede, at vi har et barn, inden det kommer ud. Nå, skal du have en ris? Ja, ikke for meget. Nej, jeg skulle lige mere for sundt, vel? Tak. Du vil ikke mere? Nej. Ingen gang noget væske? Nej. Hold nu kæft. Jeg står bare. Ja, det bliver rigtig godt i dag, det er også. Opskriften på den her ret, den er i beskrivelsen. Og jeg tænker, hvis I gerne kan lide, hvis I godt kan lide sådan noget madlavning shit, så sig det lige, fordi så laver jeg noget mere. Og det er det, du gerne gemme, ikke? Jo, selvfølgelig, hvis det laver sådan noget. Så har Maja noget til en anden dag også. Skidegård. Det findes til sidekvinde for helvede. Jeg får serveret nu. Jeg begynder at spise. Jeg håber, I har nyt videoen. Som sagt, opskriften er i beskrivelsen. Det er min egen opskrift. En god ven af mig er mig, så jeg må aldrig putte mere end 7 ingredienser i mad. Og der har jeg så brugt lidt i dag. Men det er ikke meget over 7. Og det synes jeg er okay. Skriv ned i kommentarerne, hvad I synes om, om madvideoer. Fordi så overvejer jeg flere. Fordi det er bare noget, der giver views. Det er bare noget, vi skal have gang i, ikke? Så vi kan tjene nogle penge. Så har du mine arbejder. Til bedsten, ikke? Så I må lige skrive, hvis I synes om en fantastisk dag. Og nu weekenden simpelthen. Jeg tror, den kommer ud lige i weekenden. Så skål, og vi ses i næste video. Og pas på corona derude, ikke? Altså på virusen, ikke på det her. Det er lige meget.